Hej med dig, jeg hedder Thor Jadesø, og du lytter til podcastserien om iværksætteri, produceret af Magiguru i samarbejde med Startup Lab. Startup Lab er en gratis iværksætterhjælp til studerende og unge på Lolland Falster. Du kan finde Startup Lab på Facebook og på Slotsbryggen 14 i Nykøbing. I denne episode er gæsten Mathias. Ja, normalt så bliver gæsterne præsenteret med både for- og efternavn, men der er bare et eller andet med Mathias, der gør, at man hurtigt får et venskabeligt forhold til ham. Folk siger tit, hvilket også er både super fedt, men også lidt angstprovokerende, at de føler, at de kommer hjem i min dagligstue, når de kommer her, ikke? Mathias er 35, og sammen med hans hustru Louise, der har de åbnet en bar i hjertet af Nykøbing. Fun Bar. Fun Bar er smukt placeret på Slotsbryggen 14F med udsigt til Guldborgsund, og det giver også de ideelle rammer til at nyde en kold drink i solens stråler på kanten af vandet. Inde i selve baren er der en hyggelig stemning og en god atmosfære. Der er ikke to stole, der er ens, og biografsæderne er ofte dem, der hurtigt bliver optaget. Der er fyldt med fun. Indretningen er simpel, men god. Der er mulighed for at spille spil, nyde schusser, god vin, kold øl, smil, lav musik, som man kan tale sammen, der er events og meget, meget mere. Dagens gæst er lokalpatrioten Mathias fra Fun Bar. Vi har startet en lille bitte bar i et lille bitte område, skulle jeg sige, på Slotsbryggen her i Nykøbing Falster, som på mange områder egentlig har været et sted, som vi ikke synes, at byen havde taget ordentligt til sig endnu, og måske heller ikke har helt endnu. Mm-hmm. Så det har faktisk været en lokation, som vi har haft kig på før, uden at det så blev aktuelt. Men så fik vi muligheden nu, og synes faktisk også, at området var blevet mere klar til det. Der er kommet mere trafik hernede. Vi synes, at vi håbede og troede på, at Nykøbing-området var klar til en bar som vores. Mm-hmm. Det lyder meget frelst. Selvfølgelig ville vi også prøve at skabe en forretning, men vi ville sgu egentlig også gerne prøve at skabe noget for det område her. Ja. Og vi synes, at Nykøbing manglede en voksen bar. Og som udgangspunkt, så handlede det om et behov inde i os. Og derfor så tænkte vi, at så måtte der være, og vi var selv i målgruppen, men derfor måtte der være et behov for det her. Altså, de unge mennesker har altid haft et sted i den her by, så kan man sige, og der er også nok, og der er masser af andre hyggelige værtshus, af en anden lidt brun værtshus, man skal kalde dem det, ja, som også er dejligt, men det er der mange, der ikke er til. Der lugter af røg, og der er mange ting. Det var måske for dem, et sted for dem, som ligesom synes, at værtshus, det var ikke noget, man kom på. Så dem vil der findes masser af, den slags mennesker, kan man sige. Ikke? Ja. Så tanken var egentlig et frirum for 30 og 40 og 50 og sågar 60 plus, og hvor man kunne komme uden at møde sine børn. Altså, og det betyder meget. Og det betyder meget i den by, når man gerne vil have foden indenfor i det segment her. Så det er også noget, der har vist sig med tiden. Vi tænkte, at det betyder meget. Men med tiden er det helt utroligt, hvor meget at det betyder, når folk kommer ind ad døren. Hvor meget man spejler sig i dem, der er herinde i forvejen. Ja. Og det er slet ikke fordi, at unge mennesker ikke er velkommen. Det er de meget. Og de kommer også i ny og næ, men det er ikke ligesom, det er ikke blevet deres sted. Og når de kommer, så har de en sådan helt overdreven, der er sådan de er sådan helt, de er så respektfulde, når de kommer ind i døren. Ja. Det må vi være her nærmest. Ja. Og det er jo så lidt voldsomt, at det er blevet sådan, men det er jo ikke mange, der har besluttet det, og så længe at folk opfører sig ordentligt, er de jo altid velkommen i alle aldersgrupper, og vi har jo ingen udfordringer med det. Nej. Dem, der kommer og opfører sig pænt, det er ordentlige mennesker. Hvilket jo er dejligt, når man skal bruge hver eneste weekend sammen med dem. Det vi sigtede efter, og det vi godt kunne tænke os, det er sådan, det er blevet. Ja. Det er de mennesker, vi har fået ind ad døren. Ja. Og det er ugenligt stadigvæk, både at vi har nye gæster og tilbagevendende gæster. Ja. Og det er jo der, jeg sådan i mit stille sind kan spore en positiv udvikling fortsat. Fordi det skete jo faktisk rigtig hurtigt, at vi fik nok mennesker ind ad døren til, at vi kunne få den her lille butik til at køre rundt, som vi gerne ville. Ja.
nu bygger man bare stille og roligt på, for nu er vi ved at nærme os det stykke tid, som sådan en virksomhed egentlig skal have, for at man har fået det kendskab, der skal til, for at skabe en succes i virkeligheden, hvis man ligesom skal gå efter tommelfingerreglerne. I skal ikke, men det er også lidt det her med at ture gå imod strømmen, fordi vi blev ikke mødt af andet end, det kommer aldrig til at gå, og I skal vente 2 år, før I kan mærke noget som helst, og hvis ikke, at vi havde ture overhørt det, så havde det jo ikke gået, fordi vi var meget, meget enige om, at hvis ikke at vi kunne skabe noget, og skabe noget hurtigt, så vores egen privatøkonomi ikke var i fare, så er det et legemål, og så havde vi prøvet det, og så ville vi have drejet nøglen. Men dem, som kommer med de der negative ting, har de selv været iværksætter? Har de selv prøvet det? Prøv en gang. Ja. Det er der så mange, der har sagt. Så det aner jeg ikke. Det tror jeg ikke nødvendigvis. Jeg tror bare, at generelt branchen, og så stedet hernede, er sådan, der er så mange, der har prøvet hernede. Så jeg tror bare, i sådan en by, uden at skulle forklare eller sige noget dårligt om den her by, sådan størrelsesmæssigt, så er folk for mange gange gået forbi, når nu har de også prøvet. Og så blev det sådan det blev retorikken omkring, det blev det stigma, som det her sted fik. Og er der nu nogle nye, der har givet sig i kast med at prøve noget dernede, faktisk. Så jeg tror, det kom så meget af det. Altså, jeg gik jo i det, på det tidspunkt havde vi åbent meget mere, end vi har også i løbet af dagen. Så på et eller andet tidspunkt, så kan du jo ikke undgå, når du går i det hver dag, at blive farvet af den skepsis i en eller anden forstand. Selvom jeg stadigvæk troede fuldt og fast på det, og Louise gjorde, så bliver man jo automatisk farvet af, når man kontinuerligt hører en skepsis fra andre mennesker. Og man kan sige, det Men det har ikke slået dig ud? Overhovedet ikke, egentlig. Altså, hvad har så været din motivation? Men det var jo egentlig, tror jeg, at for det første en tro på noget. Og jeg synes jo, at vi havde lavet et koncept, og vi var tro mod det koncept. Og jeg troede fuldt og fast på, at det skulle der være et marked for. Plus, at vi jo så, det er jo gået sådan lidt nemmere, når vi rimelig hurtigt fik skabt nogle økonomiske resultater, der gjorde, at man, okay, det er ikke helt skidt det her. Så var det jo lidt nemmere at være tro mod det. Og den historie var vigtigt for os, og for at komme det her lidt til livs. Både at bruge sociale medier til at fortælle den historie. Og i en by som den her, og generelt tror jeg, når man vil skabe noget, er det ultra vigtigt, at man fortæller den historie, den gode historie, og bliver ved at fortælle den gode historie. Nu er det jo Louise, min hustru, som har lært mig utrolig meget om sociale medier, og utrolig meget om vigtigheden af det. Ja. Og det er jo så mig, der fysisk skal stå hernede og tage nogle billeder af mennesker, der er gang i den stadigvæk, og jeg hader det. Men jeg har bare måttet erkende, at det er super vigtigt. Ja. Fordi hver evig eneste gang, jeg møder nogen, så jeg kan jo se, der er gang i den hver weekend. Ja. Men det er der også. Og hvis ikke, at man gjorde det, så ville de nej-sigerne ville i hvert fald fortsat tænke, det er noget værd lort. Hvis ikke de fysisk havde været her, ikke? Ja. Så hvad kan man sige, motivationen er jo i hvert fald, at vi lynhurtigt fik skabt et økonomisk fundament, og hurtigt blev gældfri, og kunne lave en løn til mig, der matchede den, jeg havde på ultra kort tid også, ikke? Altså, så kunne man hvile lidt mere i det. Hvis jeg bævrede omkring det, så kan det godt være, at det ikke har været lige så nemt at holde dampen. Men vi havde kørt på, tror jeg også længere tid, end vi havde lovet os selv at gøre, hvis ikke at økonomien havde fulgt med, fordi vi troede rigtig meget på det, ikke? Og din baggrund, den er jo ikke sådan, du havde ikke været selvstændig inden med nej, det kan man ikke. Det kan man ikke sige. Jeg forlod jo principielt et job, jeg var rigtig glad for. Ja. Og så kan man sige, holdt op imod en fælles drøm for min kone og jeg, så man fik muligheden for, så var beslutningen ikke svær, faktisk. Ja. Det er klart, at der var det nævner lidt, når man fjerner det her sikkerhedsnet. Men omvendt, så lever vi i et land, hvor der er et sikkerhedsnet alligevel. Ja. Men vi er jo en familie, og vi har gjort det her som en familie, der er blevet større i processen med små børn. Så det er jo klart, at man tænker over de her ting, og det var absolut vigtigt for os i vores situation, kvæg små børn primært, at det skulle ikke nogensinde blive sådan et sort hul, vi kastede penge i, hvis ikke at man kunne nogenlunde hurtigt se en ræson i det, ikke? Ja. Men jo, det er jo, jeg var jo meget glad for at være lønmodtager. Jeg var meget glad for at vide, hvornår jeg havde fri, og pension, og hvad det, altså alle de gode, der ligesom er med i det, og fri weekenderne som regel også. Ja. Jeg har jo været mange år i restaurationsbranchen også, så det her med weekendarbejde var jo ikke
super fremmed for mig. Man kan sige, at dengang der havde jeg ikke rigtig familie og små børn. Så det er det, der er hårdt for os, når man driver det som en småbørnsfamilie. At være væk. Hver weekend. Så har vi jo friheder på andre tidspunkter, når børnene er så små, som de er, og det er ligesom det, der opvejer det, kan man sige. Ikke? Ja. Er du selv vokset op med iværksætteri? Jamen, min far har jo stort set lige så længe. Jeg kan huske, skulle jeg sige, i hvert fald lige siden jeg var en 15-16 år, haft enten hotel- eller restaurationsvirksomhed. Ikke? Ja. Så det er jo ikke helt fremmed, at det har været sådan. Har det så skræmt dig, eller har det været med til at skubbe på for at sige, så det kan vi sgu godt? Uden at sige, hvis han kan, så kan jeg sætte mig også. Nej, jamen det er slet ikke sådan. Det der har været i det der, jeg har været en stor del af min fars steder på fritidsbasis. Og det er da klart, det har da sat nogle ting. Og vi har da også haft nogle snakke indimellem min far og jeg, når der har været et skift fra det ene til det andet, om vi skulle prøve at kaste os ud i noget sammen. Så tanken har ikke været fuldstændig fremmed for mig. Og det tror jeg også, når man er en type som mig, så skal der have været født eller sået et frø et eller andet sted, for at så møder jeg Louise, og så var der ikke så langt til, at nu tør vi godt. Eller nu prøver vi sgu, fordi Louise er min kone, som jo har lært mig alt omkring det her. Ja. Og har jo arbejdet mange år med iværksætteri og sådan nogle ting, og har aldrig prøvet det selv heller. Så for hende er det er jo meget vigtigt at understrege, at det er et fuldstændig fælles projekt, hvor hun tager sig af alle de ting, jeg ikke kan finde ud af, og det er mange. Men hun trives ikke med at stå hernede, og det fandt vi ud af, det var jeg skide god til. Ja. Så blev det sådan, fordelingen var, fordi vi nåede jo ikke, vi startede på rigtig kort tid, så det der med sådan og så det var jo også meningen, at hun måske skulle stå her lidt en gang imellem. Men det var ikke hende. Og jeg var jo heller ikke klar om, det var mig. Jeg har brugt mere tid på den anden side af barn, end bag ved barn, ikke? Og heldigvis fandt man ud af, at det var jeg sgu god til. Ja. Og det synes folk, og folk kan godt lide at komme her, fordi det er vigtigt for os, og det var også en del af det, at vi, i forhold til at skabe det her frirum, så nytter det ikke noget, at du har et helt sterilt lokale. Det nytter ikke noget, at du ikke er imødekommende. Det nytter ikke noget, at du gemmer dig bag ved et eller andet. Altså, folk siger tit, hvilket også er både super fedt, men også lidt angstprovokerende, at de føler, at de kommer hjem i min dagligstue, når de kommer her, ikke? Ja. Og det er en rigtig stor, vigtig del af den approach, jeg satte mig for, at det kunne jeg godt tænke mig at se, at man kunne skabe det univers. Det forpligter jo også, så kan man sige, ikke? Og tit så har jeg rigtig travlt her. Og de dage, hvor den røvfuld, der kommer med en masse mennesker, det kommer bag på mig, så har jeg ikke den fornødne tid til at være den vært, jeg gerne vil være, og have den tid til mennesker, der kommer for at slude lidt, og det er som det er. Det er der heldigvis fuld forståelse for, fordi det er gode mennesker, vi har her, ikke? Hvad har været den største udfordring, synes du, for at starte som selvstændig? Den største... Altså, jeg synes, den største udfordring, vi har haft, det har været prissætning. Ja. Fordi at vi gik jo ud af en lidt anden tangent, i hvert fald i forhold til, hvad der var det gængse i byen i forvejen. Og vi synes jo, vi lagde os på men vi brugte rigtig lang tid på, hvor vi skulle lægge os henne prismæssigt. Og det er meget, meget let egentlig, det er blevet reguleret. Fordi at vi synes, at vi kunne stå inden for de priser. Og det er jo noget med, når man tager ud og får en drink, så er man vant til, at det måske koster 30-40, måske 50 kroner, og der lavede vi os det over og valgte at bruge 4 centiliter spiritus minimum, plus at vi bruger nogle lækre råvarer og nogle friske frugter og nogle ting, som ligesom gør, at det bliver også lækkert, det vi serverer. Men så er det klart, at når man så indimellem, man er jo sårbar i et langt stykke tid. Man laver et koncept, og være tro mod det, og en prissætning. Hvis man så kan fornemme en skepsis, jeg kan også huske, der var inde på Google, der skrev 1 stjerne, kedeligt og dyrt. Ret hurtigt, ikke? Ja. Hvor man sådan, der er man til at starte med meget mere sårbar, inden man har fået hår på brystet omkring det, ikke? Jo. At, skal vi så? Og det har ikke været på taler, det har heller ikke været tæt på, men igen, det er svært ikke at blive farvet af den slags. Men nu føler jeg, at folk har forstået det nu. Nu de får sgu, og så er det cirka halv pris fra tilsvarende produkt i København alligevel. Så jeg ved godt, at vi ikke er København. Men det er stadigvæk en fornuftig pris, vi har lagt os på, og det hviler vi mere i nu, og det er rart. Men det var en af de største udfordringer. Ja.
Og så kan man sige, så har vi også et koncept, der er bygget op omkring, så er der ikke 40 forskellige drinks på vores kort. Det er vigtigt, at jeg skulle kunne tåle, og det har vi haft masser af snakke om derhjemme også, om Louise ved, at nu laver jeg en hel masse drinks, som ikke står på kortet. Og det er vigtigt for mig, at de ikke står på kortet, fordi at det gør, at jeg nogle gange kan blive løbet over enden af 15 mennesker, der kommer på en gang. Hvis man skulle i så mange forskellige retninger, altså, så er der for meget ventetid, og der er for mange ting, hvor jeg lige pludselig føler, at jeg ikke kan stå helt inden for de produkter, jeg serverer. Ja. Så det har været vigtigt for mig. Og så er det, man må tage. Hvorfor har du ikke det? Hvorfor kan du ikke lave det? Og heldigvis, så 9,5 ud af 10 gange kan jeg sælge folk noget andet, som de også bliver glade for. Ja. Fordi konceptet også lidt har været, selvom det er lidt nogle klassiske ting, vi har, så er det ikke de der klassiske ting, som vi ligesom synes, dem har vi prøvet nu. Så vil vi hellere sælge folk en anden oplevelse, når de så kommer og tænker, det har vi aldrig prøvet før. Det var lækkert. Den oplevelse vil vi hellere sende folk hjem med en... det var da sådan en middelmådig mojito, den kunne jeg da lave bedre selv. Ja. Fordi mojito er et godt eksempel på noget, som folk har drukket de sidste, det ved jeg ikke, mange år, som alle vil have en holdning til, hvordan smager. Og det lyder nogle gange så dovent, når jeg prøver at forklare folk det her, hvis man har sådan lidt travlt. Men det er simpelthen derfor, vi også nogle gange styrer udenom nogle ting, hvor der er for mange faldgrupper, for at sikre succesen i hver enkelt drink. Fordi der er bare en strawberry daiquiri for eksempel. Hvorfor bruger han det i stedet for det? Og hvis vi skulle lave sådan en, så ville det være med friske bær jo, og det hele, og det tager alt for lang tid at lave, og det er rigtig lækkert med sådan en. Men vi vil hellere prøve at sælge folk noget andet, noget af det, de ikke plejer at få. Og det vil lykkes med, synes jeg. Jeg synes ikke, at du finder heldigvis rimelig hurtigt ud af at blive tryg ved, at du kan aldrig gøre alle mennesker 100% tilfredse. Ja. Så længe vi napper majoriteten af folk, der kommer ind ad døren, så er vi ganske langt. Ja. Og det virker, som om, at vi gør det. Vi får i hvert fald til stadighed utrolig dejlig positiv respons ugenligt. Hvad har så været det mest positive ved at starte selv? Men det gentager måske lidt mig selv. Men det er en rigtig rar... Der er jo, når man åbner sådan noget her, så har man... Det er afregning ved kasse 1, om det er tilfredshed eller utilfredshed. Men når man kan måle... Selvfølgelig det hurtigt nemme vil sige, når vi har fået skabt en succesfuld forretning, med, der kunne generere en løn og at vi ikke skylder nogen noget usandsynligt hurtigt i den her branche, men man får bare hver evig eneste uge en rigtig rar fornemmelse indeni, når man føler, man har skabt noget, som folk nyder og gør brug af. Det er en meget, meget sådan givende følelse, og særligt når man har med, jeg ved ikke, om det er særligt, men når vi har med den aldersgruppe at gøre, der kommer ind hver uge og siger, hold kæft, hvor er vi glade for, at vi kan gå her nu, og du skal bare lige vide, at vi kommer her kun på grund af det og det og det, eller du skal bare lige vide, at de sidste 15 år, der har vi drukket den her flaske vin hjemme hos os selv. Så jeg ved ikke, men det er meget den overvældende positiv feedback, så der er sådan, det er også en voldsom løn for os. Det tænker jeg i hvert fald er utrolig positiv og en dejlig følelse at faktisk køre hjem med hver eneste uge. Og det er jo ikke noget, du tidligere har fået i dit arbejde som almindelig lønmodtager, hvor folk på den måde kommer hen og roser og siger, vi vælger det her, og vi tror på dig og dit koncept. I hvert fald ikke på samme måde. Nej. Altså, forhåbentlig så er der også en masse lønmodtagere, der får en masse ros hver dag på sit arbejde for det arbejde, de udfører. Men det der med, at man kun kan pege pilen en vej, altså det er jo både det, der er angstprovokerende, men det er jo det, der er exceptionelt givende, når den pil så peger hen mod os, mens tommelfingeren vender opad, ikke? Ja. På ugenlig basis. Altså den følelse, den får man sgu ikke. Nej. På samme måde i lønmodtagerjob. Det gør man altså bare ikke. Så kan man jo godt arbejde som tjener og sende nogen ud af døren og vide, at her der er 50 kroner drikpenge, du har gjort det fantastisk, og det er også dejligt. Men det er ikke der har lavet konceptet. Det er ikke altså, så det der med, at det er hele pakken, de peger på. Ja. Det er både en af grundene til, eller en stor grund til, at det kan gøre ondt i en sårbarhedsperiode til at starte med. Ja. Men lige så snart, at man opfinder noget, bliver i det, er tro i det og stoler på det, så vil der altid være en tommelfinger, der peger nedad i ny og næ, og det lærer man lynhurtigt at håndtere. Ja. Så længe man kan sige,
er det majoriteten, der vender tommelfingeren nedad, så kan det godt være, at man skal kigge anderledes på det, men man lærer lynhurtigt at få hår på brystet omkring lidt utilfredshed, eller det gik sgu ikke lige så godt den uge, som vi havde håbet. Så længe at man bare er tro mod sig selv og sit koncept og tror på det, så kan det sgu bare komme an. Og til de unge mennesker, som sidder derude på den anden side af højtalerne og tænker, vi kunne godt tænke os at være selvstændige. Hvad for nogle råd vil du gerne give til dem? Igen har jeg måske været omkring meget af det, men for os har det været... Nogle af nøgleordene har været, brug dit netværk. Altså vær ikke bange for at bruge dit netværk. Og det kan godt være, at du føler, kan man tillade sig at spørge om det? Gør det. Og så har det været vigtigt for os hver gang, at vi har skulle bruge nogle samarbejdspartnere. For skabt nogle... man kan hurtigt være lidt kreative ting, og så få skabt nogle relationer, der er givetigt for begge parter. Altså sørg for, at man kan være et aktiv for begge parter. Hvis du får et firma til at lave et eller andet for dig, så sørg for... Nu kan man sige, nu var vi sådan rimelig hurtige også i forhold til at få kvæg min hustrus kendskab til det også. Altså et rimelig solidt social media op at stå. Brug det i processen også, inden at du starter. Lad dine kommende followers være med i opstartsprocessen. Lad dem føle ejerskab. Vær ærlig og være troværdig. Sådan så, at man stille og roligt, fordi så du oplever bare tit, at dem, du så måske skal gøre brug af, og de har et produkt, det kunne du rigtig godt tænke dig at bruge. Så laver vi noget på vores sociale medier omkring, at vi har brugt det her produkt. Lav en lille film omkring, prøv lige at se her. Vi kunne lave et skilt, eller vi kunne lave det her bord. Nu har vi fået bygget nogle borde til en rigtig god pris af en kammerat, som godt kunne tænke sig at komme i gang med det her. Et godt eksempel på, at vi kunne være aktive for hinanden. Ja. Så hjalp vi ham lidt i gang med det, eller prøvede at gøre. Han havde et fast showroom her, hvor vi kunne snakke om, hvor fanden er de bor fra. De er mega fede, ikke? Ja. Og så er det noget med at bruge nogle systemer, der... man kan godt gøre det svært for sig selv, unødvendigt. Nu har vi valgt nogle regnskabssystemer og nogle lønsystemer, og noget, hvor tingene, hvor det spiller sammen, og hvor det bare fungerer. Nogle systemer, som hjælper jer. Regnskabssystemer, lønsystemer osv. Og så kan man sige, at vi åbnede det her uden at bruge synderligt mange penge, fordi vi også startede sådan lidt light op, men uden at det på nogen måde så discount ud. Ja. Men så fandt vi stole på Den Blå Avis og kørte rundt i landet og hentede dem, i stedet for at bruge 30.000 på ens grimme stole fra et eller andet, fra en eller anden side. Og så bygge på over tid. Start stille og roligt op, uden at det... Og så etablere det, og så bygge på over tid. Så lad være med at vælge de dyreste løsninger måske, men heller ikke discount. Hvis du skulle starte den her virksomhed med den viden, du har i dag, hvad vil du så sige til dig selv, at du skulle gøre? Jamen, det er meget arrogant at sige, at jeg vil bare gøre det præcis, som I gjorde. Nej. Der er ikke... Det er klart. Nej, jeg vil ikke ændre noget. Nej. Jeg ville have bedt hende, der var her før, om at lige komme en uge tidligere ud af døren, så vi har haft 4 uger til at blive klar, i stedet for 3 uger. Men det havde jeg ikke rigtig nogen... Nej. Det havde jeg ikke rigtig... I klarede det alligevel. I klarede det alligevel. Jamen, der er ikke noget. No regrets. Nej, fedt. Faktisk. Og her afslutningsvis, så har jeg 3 spørgsmål, som jeg stiller alle. Det er nogle spørgsmål, som går lidt dybere ind. Det første spørgsmål, det er der overhovedet nogen som helst grund til at stoppe om morgenen? Ja. Det er fedt. Altså, det er fedt at stå op til sit eget. Det er fedt. Det er hårdt at arbejde i weekenden, men det er fedt at stå op og have tid til sine børn mandag morgen, uden at skulle tænke på, at man selv skal nå noget andet end dem. Så det er sådan helt konkret i forhold til hvordan det er bygget op i den her branche. Men I har jo selv valgt rammerne. Præcis. Ja. Så der er ikke noget morgenstress, og man skal ræse ind foran skolen og sætte børnene af foran lågen. Præcis. Nu har vi jo så også bevidst også gjort det. Nu skal den mellemste skulle til at starte i skole lige om lidt, så bliver vores morgener lidt anderledes. Ja. Men det er jo det, som vi har kunnet i hele processen. Så jeg skulle kunne tage en fridag med hende eller med dem om mandagen, hvis man synes det, hvis ikke de havde lyst til at skulle afsted. Men så længe det er børnehave og vuggestue, så har man den frihed. Og, det der, og jeg tror, at hvis man sådan gør det op familie-wise, så ser jeg jo mine børn mindst lige så meget som, og hvis ikke mere, end folk, der arbejder 8-4. Ikke? Jeg slipper bare
for den der hverdags fuldstændig trummerum, at man står op og går på et arbejde, man måske ikke er fuldstændig vild med, og kører tilbage og henter nogle børn og laver noget mad, og smider dem i bad og smider dem i seng fra mandag til fredag. Vores hverdag er anderledes, og det er fedt. Ja. Det er hårdt for Louise at være alene med børnene hver weekend, og det er hårdt for vores families samvær som helhed, og kun at have en fælles fridag om søndagen. Ja. Omvendt har vi kvæg barn kunne have det første halve år af vores nye datters liv med fuldstændig fælles barsel søndag, mandag, tirsdag, onsdag. Det tænker jeg, det er de værste, der har kunne være 2 om det. Så det er jo hele tiden, det er plusser og minuser. Men generelt set, så skal man sgu ikke kæmpe sig af at stå op til sit eget. Det skal man ikke. Det andet spørgsmål, det er, hvad har gjort dig glad i dag? Det var, at jeg skulle mødes med dig. Det er jeg glad for at høre. Det er længe siden, jeg har set dig. Ja. Og så skulle jeg faktisk mødes med en leverandør, som vi har brugt i 10 måneder, uden at have hilst på. Ja. Så ham satte jeg lige stævne, fordi nu var jeg egentlig lidt træt af, at jeg ikke havde et ansigt på ham. Ja. Så det var 2020, de der ting, der har irriteret mig lidt, og blev ved med at nævne en gang om måneden på min to-do omkring det, for at gøre noget ved i 2020. Ja. Nu har vi haft ham siden 1. maj sidste år, uden at jeg hilste på ham. Så ham skal jeg til. Det kan godt være, at jeg er gammeldags, men jeg synes egentlig, at det kunne være meget rart lige at få sat et ansigt på. Ja. Så det er jo en fed måde at bruge sin tirsdag på. Ja. Det er jo noget, jeg selv har bestemt, begge dele. Det gør mig glad de fleste morgener, at det er mig selv, der sætter dagsordenen for, hvad der skal ske. Det er klart med små børn. Så er der nogle ting, der er de praktiske ting, der altid skal ordnes. Det havde ikke været anderledes. Men jeg skal ikke møde klokken. Og det er dejligt. Og det sidste spørgsmål, jeg har, det er, at hvis du frit kunne vælge på alle hylder, hvad vil du så allerhelst lave i morgen? Ikke noget, som jeg skal. Jeg skal... jeg tror ikke, det er meget anderledes, end at lige i morgen, der er det sådan den sidste fridag, inden det går løs. Men jeg skal til at være her, så der har jeg gerne sådan lige lidt ekstra tid til at kredse lidt for det derhjemme og lave lidt lækker aftensmad til dem derhjemme. Jeg har i hvert fald ikke kreativt tænkt nok til lige at finde på et eller andet, jeg hellere vil i morgen, egentlig. Det betyder vel, at man har det meget. Mathias, du skal have 1000 tak for, at jeg måtte tage noget af din tid og alt muligt held og lykke. Det var bestemt så lidt. Det var dagens gæst, Mathias fra Fundbar. Jeg hedder Thor Jadesø. Udsendelsen er produceret af Medieguru og lavet i samarbejde med Startup Lab, der er gratis iværksætterhjælp til studerende og unge på Lolland Falster. Det er også et inkubatormiljø med events, workshops og oplæg. Med Startup Lab der får skoler mulighed for at få iværksætteri på skoleskemaet. Startup Lab har hovedsæde på Slotsbryggen 14 i Nykøbing Falster, og du kan finde mere på Facebook. Bare søg efter Startup Lab. Giv os gerne 5 stjerner, der hvor du lytter til podcast, eller del den her episode med en, der gerne vil starte egen virksomhed. Tak fordi du lyttede med. Hej med dig.